Det hele startede med, at min søn og jeg sad ved søerne og snakkede om, hvordan verden og universet hænger sammen. Han ville gerne lige vide, hvorfor nogle ting er flydende, og hvorfor de er våde. Det er bare noget, der regner. Er det ikke det? Det kunne man måske godt sige, men det behøver heller ikke at være regn. Der er mange ting, der er flydende. Der er for eksempel... Jord er flydende. Det er tykt flydende. Hvad med olie? Det er også flydende, ikke også? Ja. Olie, det er flydende. Og jeg forstår ikke, hvorfor det er vådt. Ja, hvorfor? Hvad er det med... Okay, hvad er det? Hvad er noget, der er flydende? Hvad er det lavet af? Er det ikke lavet af æg? Om det er lavet af æg? Er sådan noget. Er det ikke sådan noget? Ej, jeg tror, at vand er for eksempel ikke lavet ud af æg. Vand er lavet ud af vand. Ja. Jeg forstår ikke noget. En helt anden måde, jeg forstår det. Det klarede jeg vist ikke helt godt nok. Men jeg lovede ham, at jeg ville læse godt og grundigt op på, hvad væsker er og hvorfor de flyder. Og så lovede jeg, at vi skulle lave et eksperiment, der kunne vise, hvordan væsker flyder. Igen! Kom! Og så gik jeg ellers i gang med at læse. Og læse. Og læse. Og læse. Og jo mere jeg læste, desto mindre forstod jeg. Hvis jeg skulle svare på min søns spørgsmål, måtte jeg have fat i nogle eksperter. Heldigvis har vi sådan nogen i Danmark. På RUC sidder en forskergruppe nemlig og studerer væsker, og hvordan væskepartiklerne bevæger sig. De arbejder på en ny og revolutionerende teori, kaldet den isomorfe teori. Og da jeg fandt ud af det, tog jeg ud for at snakke med dem, for at se, om de kunne hjælpe mig med at svare på min søns spørgsmål. Mød Thomas Røder, fysiker og ekspert i at simulere væsker, og en af mændene bag den isomorfe teori. Hvis nogen kunne hjælpe mig med at forstå, hvorfor væsker flyder, måtte det være ham. Det, vi forsker i her, det er det, der hedder viskøse eller tyktflydende væsker. Det er væsker, som flyder meget langsomt, når man køler dem ned. Kender det fra, hvis du tager din honning fra køkkenbordet og sætter den ind i køleskabet, så flyder den meget langsomt. Faktisk så flyder det næsten ikke, de fleste honninger. Ja. Og præcis hvordan det er temperaturen og sådan set også tætheden styrer, hvor hurtigt en væske flyder, det er det, vi forsker i. Det er noget af det, man forstår dårligst ved væsker. Hvordan gør I helt præcist? Jamen, vi har lavet et program, hvor vi så at sige putter nogle partikler ind og fortæller, hvor de er til at starte med. På den måde kan vi så skridt for skridt sige, okay, hvis vi ved, hvor de er nu, så ved vi også, hvor de er lige om lidt, og så ved vi, hvor de er lidt længere, og så videre. Og så tager vi så mange tidsskridt på den måde. Og det gør vi så måske en milliard gange eller mere. Laver den. Og det er det, der tager tid, ja. Fordi vi gerne vil simulere lange tider, Okay. Fordi de er tykflydende. Så vi skal studere de der processer, som er langsomme i forhold til det her lille tidsskridt, vi kan tage i gang. Men forskerne bag den isomorfe teori nøjes ikke kun med at simulere væsker med enkelte atomer. Også væsker med molekyler bliver studeret i deres forsøg på at teste teorien og på at forstå væskerne. Her er det for eksempel en simulering af den seje tykke væske i asfalt, og selvom det ser forvirrende ud, kan den dygtige forsker få utrolig meget at vide om det, han eller hun undersøger. Men det må være nogle gigantiske computer, I skal bruge så? Nej, det er det faktisk ikke. Vi bruger sådan nogle grafikkort, som er udviklet til computerspil, til at regne på. Og det er sådan et lille kort, man stikker ind i en computer. De kan klare det? Ja. De er vanvittigt hurtige, faktisk. Må man se det? Det må man gerne. Okay.
Okay, måske var det ikke gigantiske. Men de stod der som i en science fiction film, række efter række, lag på lag, i et inferno af brølende, iskold luft, blinkende, lys og kvalende mørke. I et netværk laver grafikkortene 3.000 milliarder beregninger per sekund. Men fordi simuleringerne er så krævende, bliver computerne alligevel presset til det yderste. Fordi at der er ting, der har været våde, og så er det faldet ned i det. Eller? Men så de ting, der var våde, hvordan var de så blevet våde? Af regnen. Af regnen? Men regnen var jo også bare vand. Åh ja. De ting var blevet våde af hundelort. Er det? Nej, det tror jeg ikke. Men hundelortet, det er også lidt vort. En af de bedste væsker er naturligvis øl. Så jeg tog glad imod tilbuddet om at mødes på en bar med Nicolas Bailey, der er teoretisk fysiker på RUC. Han vil forklare mig, hvad den isomorfe teori egentlig kan sige om væsker, og hvorfor de flyder, som de gør. Er faktisk rigtig svært at forstå. Gas, det kan man forstå godt. Det er sådan, hvor atomerne er meget langt fra hinanden, så det sådan, gør det nemt at regne. En krystal, sådan en fast stof, som en metal for eksempel, der har man en rigtig god teori, fordi man forstår, hvordan atomerne ligger lige sådan en, gitter. Sådan lige som soldater, som er, står i deres linjer eller noget. Det kan man regne på med. Men væsker, det er både tæt på hinanden, men samtidig over det hele. Der er ikke nogen sådan struktur, hvor man kan sige, ja, men det er lige præcis her, det står. Mm. Og det er måske nu, jeg skal tegne en diagram, ikke? Ja. Yeah. Så det er det, man kalder for en fase-diagram. Så det er sådan et kort over et system. Og så for eksempel, hvis man har rigtig høj temperatur, så ved man, at man har en gas. Ikke? Og hvis man har lav temperatur og forholdsvis høj tæthed, så ved man, at man har en fast stof. Det er så krystal. Som is eller sådan noget? Ja, for eksempel. Okay. Så hvis vi snakker om vand, så er det de tre amylifaser. Ikke? Så okay. Is, som er en slags kristal, og så vand, som er væske, og så damp, eller vand, okay. Hvad hedder det? Så det er et kort over, hvor man skal være hen i temperatur og tæthed for at nå de forskellige faser. Så det, jeg vil gøre, er at kigge på nogle kurver, man kan tegne, som er stort set parallelt med de her grænser her. I nogle bestemte væsker, som faktisk ikke inkluderer vand. Så det er lidt synd, fordi så kan jeg ikke pege på ølen og sige, sådan er det med øl, men jeg vil gætte sådan olie, for eksempel det, man bruger i køkkenet, for eksempel, eller også i bilen. Det er sådan, hvad hedder det, kulhydrat, eller kulbrint, er det? Kulbrinter. Ja. Det skulle være i den kategori, som hedder, som er væsker, der har isomorfer. Så hvis man øger tæthed og tag på sådan en måde, at man følger sådan en kurve, den her, en af de her kurver, så er man på en isomorf. Og det betyder, at mange ting, man kan måle med en væske, er invariant på en bestemt måde, så det ikke ændrer sig. Så det, vi har fundet, er, at i sådan en væske, som har sådan nogle de her isomorfer, er, at hvis man bevæger sig langs isomorfen, man kan gøre det, så man behøver ikke vente på, at det hele kommer i ligevægt. Man er der allerede, så vi har brugt ordet ormhul som en betegnelse af det. Som fordi det er fra Star Trek? Det lyder lidt science fiction-agtigt, og det er lidt sjovt, at man kan bare
komme til et andet sted, uden at det tager tid. Men man skal bare ændre temperatur og tæthed. Man skal have sin eksperiment designet, så det kan lade sig gøre at ændre temperatur og tæthed forholdsvis hurtigt. Men så behøver man ikke vente på væsken. Selve væsken er sådan... Så den, at catch up. Den hopper bare... Den er bare med, ja. Hvorimod, hvis man gjorde det i en anden retning, så vil man sådan... Altså mine eksperimentale kolleger, de venter timervis, ugevis, ja, for at det her systemet kommer til det nye ligevægt. Og I kan gøre det sådan her? Vi har ikke prøvet det endnu. Man skal designe eksperimentet stadigvæk. De andre er i gang med at tænke på det. Okay. I computersimuleringen har vi vist, at det kan lade sig gøre. Ja. Det er altså kun en særlig klasse af væsker, kaldet Roskilde Liquids, der har de isomorfer, der giver adgang til ormehuller osv. Vand, og dermed øl, forstår vi altså ikke helt endnu. Hvordan gør flydende ting? Det kan også godt være et hus, der er brændt. Og så al den ild, der er blevet brændt, det har væltet husene, og så alt det der husene, det er nede under vandet. Og så alt det der, alt det brændt, det er faldet ned i vandet, fordi at det brændte huset ned, og så kom ilden med. Her er Christine Næs, eksperimentalfysiker på RUC. Hun sørger for at teste den isomorfe teori på virkelige væsker, og hun gør det så godt, at hun har fået tildelt et stort forskningslegat, så hun kan gå videre og dybere ind i væskerne. Min søns spørgsmål handlede trods alt ikke om simuleringer, så Christine kunne måske hjælpe mig. Christine, jeg har jo hørt en frygtelig masse om teori nu, om simuleringer og så videre, men jeg ved jo, at du har jo faktisk... Du har jo lavet eksperimenter i det virkelige liv. Hvordan er det gået? Jamen, det er faktisk gået rigtig godt med de første eksperimenter, vi har lavet. Jeg havde en PhD-studerende, som målte på nogle forskellige væsker, både her i Danmark, og så tog hun også til USA, fordi der skal laves mange målinger for at teste den her teori. Og der målte hun nogle andre målinger, og hun kom hjem med et tal i hånden. Jeg har fået et tal, og det skulle så sammenlignes med et tal, vi havde fået for nogle beregninger her. Og hun vidste ikke, hvad vi havde fået, og vi vidste ikke, hvad hun havde fået. Og jeg kan lige så tydeligt huske, vi hentede hende, jeg tror, det var i lufthavnen, og så siger hun, og vi skulle på konference, og så siger hun, jeg har fået 6,2, og så sagde vi, har fået 6 eller et eller andet. Og 6 og 6,2, det er super tæt på hinanden. Så sad vi og jublede i den der bil. Hvordan laver I eksperimenter? Jamen, vi laver mange forskellige eksperimenter. De eksperimenter, vi har lavet indtil nu, er mest nogle eksperimenter, hvor vi tager væsken, og så gør vi et eller andet ved den. Enten bevæger vi den, eller vi putter et elektrisk felt over den, eller vi varmer på den, gør noget forskelligt, og ser, hvordan den reagerer makroskopisk, kan man sige. Hele klumpen af væske. Det, jeg skal i gang med nu, eller som jeg så småt er gået i gang med, det er at lave neutronspredning. Og neutronspredning er en teknik, hvor man kan kigge ind i materialet. Så man tager neutronerne og skyder dem ind i materialet, ser hvor de kommer ud henne, og så får man noget at vide om, hvor er molekylerne henne, og hvordan bevæger molekylerne sig. Christine skal blandt andet lave sine eksperimenter på den kommende neutronspredningsfacilitet i Lund. Her på European Spallation Source bliver 1.000 millioner millioner protoner sendt som pulser 16 gange hvert sekund gennem en accelerator, der er 2/3 kilometer lang. Her opnår de en hastighed på næsten 90% af lysets og en fabelagtig energi på 1000 megaelektronvolt. Når protonerne smadrer ind i deres mål, sker neutronspredningen, og med disse tempererede neutroner, der er så blevet ved prøverne, at de ikke ødelægger noget, kan hun altså via en række avancerede spektrometer næsten se hvert molekyle i væsken, og hvordan det bevæger sig. Hermed kan hun teste, om den isomorfe teori holder stik.
Altså alle forskere vil gerne have, at deres teori er det helt nye store. Hvad tror du, der kommer ud af den isomorph teori? Altså vi har holdt et møde i formiddags, hvor der stod noget isomorph teori på tavlen, og så var der en af de andre, der sagde, det bliver lærebogsstof en dag. Og det tænker jeg, for mig er det sådan den ypperste drøm. Og det er jo ikke noget, der er nogen, der bliver rige af, men det er, at det ligesom viser sig at være så fundamentalt, at det bliver en del af vores fælles viden om verden. Sådan. Er det ikke helt vildt, at det kan ske i Danmark? Nej, det synes jeg ikke. Jamen, jeg er stolt. Men det er jo heller ikke sikkert, at det bliver så stort. Det er bare vores fornemmelse lige nu. Ikke? Vi er i sådan en lidt... Vi har sgu fat i noget stort her, og det er rigtig spændende. Hvordan bevæger det sig? Nå, det gør det, fordi der er vægt i den ene side, og der er ikke vægt i den anden side. Så bliver det hele mere stort til det andet. Er det ikke sådan? Eller fordi at det blæser, altså, så falder alt vandet ud over det. Hvad med en liter mælk, der er for eksempel ikke rigtig noget vand? Er der noget vildt, der er noget mælk? Ja. Men der kan det godt. Tiden var kommet til at møde manden, der for få år siden fik den oprindelige og geniale idé til den isomorfe teori. Jeppe Dyre, lederen af forskergruppen Glas og Tid på RUC, og en eminent forsker, vil gerne hjælpe mig med at kunne svare på min søns spørgsmål. Så historien er en række opdagelser, som er startet med en vekselvirkning mellem teori og eksperiment. Det er en grund til, at jeg synes, det er en rigtig sjov historie. Ja. Isomorph-historien. Men den fortæller jo faktisk noget, efter hvad jeg kan forstå, noget, som vi ikke vidste om væske overhovedet før. Ja, den fortæller noget om vi ikke vidste om væske. Den fortæller også noget om faste stoffer, viser sig. Det er noget af det sidste, vi er begyndt at kigge på, og plastik og polymer og så videre. Så den fortæller noget om det, der hedder condensed matter på engelsk, altså faste og flydende stoffer, som er som ligesom vejer noget. Ikke? Det teorien fortæller, kort fortalt, det er, at der er nogle af de her stoffer, som er simplere end andre. Og vores favoritmodeksempel, det har du måske allerede hørt, det er jo vand. Det er faktisk et uhyre kompliceret stof. Det er ikke med i gruppen af det, vi kalder Roskilde Simple Liquids, som er dem, der har isomorfer. Mm. Er det her revolutionerende? Det skal du ikke spørge mig om. Det synes vi, det er, men det kan kun fremtiden vise. Forskning er jo noget, du ved, der kommer mange nye idéer frem, og 99% af dem bliver kasseret af og viser sig at være uinteressante. Og vi håber selvfølgelig og tror på, at isomorfteorien er hører til den 1%, som overlever, og som virkelig kan forme vores forståelse af verden. I fysikken, og der har det historisk set været sådan, at man egentlig fokuserer mest på faste stoffer, krystaller, altså hvor atomer sidder regelmæssigt, eller på gastilstanden. Væsketilstanden har været lidt mere kemikernes domæne, og den har været lidt sværere at forstå generelt set. Nu har vi stor hjælp af computersimuleringer nu om dage, så vi kan lave meget omfattende beregninger, hvor vi kan efterligne, hvordan molekylerne bevæger sig og få indsigt. Og det har man selvfølgelig også kunnet i mange år, men computerne er blevet meget hurtigere, og derfor kan vi virkelig, virkelig sparke røv nu om dage ved at computersimulere en væske. Ikke? Jeg startede den her jagt på at finde ud af, hvad væsker var, fordi min søn han gerne ville have at vide, hvad det var. Men egentlig var det nok vand, han mente. Ja. Kan vi komme nærmere sandheden om vand ved hjælp af den isomorph teori? Ja og nej. Det som din søn, og som vi alle sammen elsker ved vand, det er jo det der med, at man kan lege med det, og det flyder. Det gør alle væsker. Både dem, der har isomorfer, og dem, der ikke har isomorfer. Så på den måde kommer vi ikke nærmere ved isomorph teorien. Det som isomorph teorien kan fortælle os, det er faktisk, hvorfor vand ikke har isomorfer, og hvorfor det er så kompliceret. Altså en af tingene, som alle folk kender, det er jo det med isbjerge, som flyder. Det betyder, at den faste tilstand er faktisk lidt lettere end den flydende. Den har lidt mindre massefylde end den flydende vandtilstand. Det er helt usædvanligt.
Det er måske 1 ud af 10.000 væsker, der har den egenskab. Det er en meget speciel og mærkelig egenskab. Den har vand, og det har noget at gøre med, at vand ikke har isomorfer, regner vi med. Så indirekte kan man sige noget om vand ved, hvad det ikke har. Den har ikke, vand har ikke de enkle egenskaber, som væsker med isomorfer har. Men det kan man måske sige, det er et lidt skuffende svar. Men sådan er det. Vand er et fantastisk system, og det har man har lavet alt muligt. Jeg tror, man har lavet en liste over, der er mere end 60 forskellige regler, som gælder for de fleste væsker, hvor det som ikke gælder for vand, altså hvor vand er undtagelsen. Så jeg plejer at kalde vand the mother of all counterexamples. Hver gang vi skal vise noget, der ikke virker for isomorfteorien, så kan vi prøve med vand i typisk en computersimulering, og så virker det ganske rigtigt ikke. Se det. Det siger jeg bare til min søn. Ja, det kan du fortælle ham, at det er fordi vand ikke har isomorfer, at det er så sjovt at lege med. Og det fortalte jeg ham så. Vand er så sjovt at lege med, fordi det ikke har isomorfer. Og jeg fortalte ham om ormehuller, temperatur og tryk. Om simuleringer, computer og spredning af neutroner og kloge fysikere. Og ved du hvad? Jeg tror faktisk, han forstod det. Før ville han i hvert fald være brandmand og fodboldspiller, når han bliver stor. Men nu vil han være fysiker.